Yes, god fredag, god weekend. Lige en ekstra video angående medlemmer af min YouTube-kanal. Jeg tænker på bare 10 medlemmer. 10 medlemmer er jo så 450 kroner om måneden. Men YouTube tager gebyr 30%. Så det er så nok 340 kroner. Og så skal jeg så også betale 40% dansk skat, men det ordner jeg senere en gang om året på en eller anden måde, hvor jeg, altså, jeg opgiver min skat, så må jeg finde ud af at betale det på et tidspunkt. Du kan se 10 gange 49 kroner. Det er 450 kroner, men det er så mange, så YouTube tager 30% minus 30%. Det er så 340 kroner. Skal vi sige 340 kroner, så er det faktisk bare 30 medlemmer. Hvis jeg havde 30 medlemmer, ej, jeg synes ikke, det er urealistisk at satse på, jeg får flere 100 medlemmer, det er klart. Jeg vil selvfølgelig gerne have over 100 medlemmer, eller et par 100 medlemmer. Så, men lad os nu bare satse på bare 10 medlemmer, vil jo altså gøre en forskel på mig. Altså, som sagt, jeg har 310 kroner mere om måneden nu. Jeg har ikke brugt penge på min kasker de 3 måneder, plus min kontovarme faldet med 27 kroner. Så det er de der 183 kroner med kasker, de faldet med, og min kontovarme faldet 127. Fordi i mange år, jeg betalte for mange penge, jeg betalte 200 kroner for meget eller sådan. Så varme er stedet, og kontovarme er stedet 10%, men så samtidig har de jo reguleret min varme ned til normalt, jeg skal betale, plus har de lagt 10% oveni. Det betyder så, at de penge, jeg har betalt ekstra, forsvinder hver måned. Det var så over lidt over 160, men så meget, så er det så åbenbart kun blevet 127. Det var så 156. Men så er der så nok noget andet noget, der er sted. Så men du kan se, det er bare 10 medlemmer, altså mere end det. 10 medlemmer, altså 300 op, cirka 340 kroner. Men jeg tror også, at YouTube, de giver en dårlig dollarkurs, udover at de tager det der gebyr på 30%, så tror jeg altså ikke, man får en særlig god dollarkurs, når de omveksler pengene. Så de tager altså også lige en par procenter der. Man får nok ikke særlig god dollarkurs. Altså kursen af dollaren er 7 kroner. 7 kroner for en amerikansk dollar, så må det, tror jeg, som nærmest måske kun, man får 6,500 dollars, 650 kroner hos YouTube eller sådan noget. Det oplyser de ikke rigtig noget om dollarkursen. Men altså så 10 medlemmer er så cirka 340 kroner. Jeg vil også sige, det er 333 kroner. Og 3 gange 333 kroner er jo så 1000 kroner om måneden. Så faktisk er der bare omkring 30 medlemmer. 30 medlemmer af min YouTube-kanal vil altså give mig ca. 1000 kroner. 1000 kroner efter YouTubes gebyr. Så vil jeg altså tæt på, hvad jeg får nogle gange i YouTube-penge. Så der er faktisk bare, jeg skal bare have under 50 medlemmer, så vil jeg få altså 40 medlemmer. Altså, nu skal jeg lige drikke, skal lige have noget drink. Nu siger 10 medlemmer er 333 kroner. Lad os bare regne med det, fordi så nemmere, fordi så er 30, det er jo 1000. Ja. Så det kan du se 40 medlemmer gange. Ja, nu ved jeg ikke, hvordan jeg skal regne det ud. Ja, det er så gange 4, det er så 4 gange 333. Det er så 1300 kroner. Og så 50 medlemmer, det er 5 gange 333. Det er altså 1600 kroner. Så det nærmer sig, hvad jeg har YouTube penge. Så skal jeg op på mellem 40, 50, 60 medlemmer, jamen så har jeg jo lige så mange penge, som jeg har for mine YouTube penge. Så det er på den måde, der kan gøre det. Så men selv bare 10 medlemmer vil have en betydning. Fordi så vil jeg altså få mere nu, end jeg har gået og forsøgt mange måneder at få lidt ekstra penge nu. Så men jeg gør ikke det her YouTube for at få penge ud af mine subscriber på en eller anden måde. Men der er jo også folk, der gerne vil støtte YouTuber og en YouTube-kanal, som de synes, det kunne være sjovt. Og så er den her mulighed nu.
De penge vil så gå til mig og min YouTube-kanal og gå til mit liv og sådan noget. Jeg vil selvfølgelig også komme til at købe nogle folk, der synes, jeg køber nogle dumme ting i gang imellem. Jeg vil købe en kasse Lego og købe gammel computer og et eller andet. Jeg vil også gå på café og sådan noget og spise en burger til 100 kroner sådan ting. Jeg vil sikkert også købe nogle fadøl en gang, men jeg skal ikke begynde at drikke lige nu. Ikke den her vinter. Så. Men det er jo sådan, hvad jeg vælger at bruge penge på. Det er så, de vil så gå til mit liv og til nye ting og sådan noget. Til nye kameraer og sådan nogle ting. Så det er ikke sådan, at det er voldsomt. Det er ikke mange hundrede medlemmer, jeg skulle have. Så jeg synes, det var flot, hvis jeg bare kunne komme op på bare 10 medlemmer i starten med. Så har jeg så mere hver måned end her. Nej, jeg synes, det lidt højere med mål end 10. Så kom op på 30 medlemmer. Jamen, så har jeg så 1000 kroner om måneden. Kom op på over 30 medlemmer. Jamen, så har jeg den 1000 kroner sæde. Det kan jeg altså købe mad af, nærmest det hele måned i Lidl stadigvæk. Så, og det er jo så også penge, hvis jeg engang jeg mister min bolig og bliver hjemløs, så det er jo så også penge, der vil blive udbetalt der. Så faktisk, hvis jeg skulle komme til at bo på gaden, det bliver så nok inde i København. Ved dog ikke, hvis jeg bliver hjemløs. Det kan så godt være, hvis jeg bliver hjemløs og mister alle mine egne dele og sådan noget. Det kan så godt være, at jeg skulle flytte til Jylland, tage et telt, og så må jeg flytte op på Mors. Op på Nykøbing Mors eller sådan noget. Så må jeg hellere være hjemme. Jeg har ikke tænkt mig at skal ligge foran Tivoli inde i København og sove inde på strøget. Så det er nok ikke så sjovt at sove ude på landet på Mors om vinteren. Og hjemløs med ikke nogen penge, så der er nogle flere muligheder i en stor by som København. Der er flere steder, man kan gå i læ, der er varme og sådan noget. Det er derfor, de hjemløse, de søger ind til storbyen. Der er steder, der er varme, de kan komme ind. Undergrundsbaner og 7-Eleven, der er åbent døgnet rundt. Og de kan ligge rundt omkring jer. Men det sker forhåbentlig ikke. Det er også derfor, jeg også kunne tænke mig at have en bil og sådan noget. Fordi det er en bil er også et sted, man kan i en nødstilfælde. Man kan sidde der i sin bil. Man kan også sove på bagsædet. Det er et sted, man kan have sine ting og en rygsæk og sådan noget. Hvis nu mister sin bolig eller andet. Så har man et sted, og man kan være i sin bil, man kan have sine ting, der er noget tøj og skiftetøj. Og sin mountainbike kan sidde bag på bilen, man kan have telt og sådan noget, bilen alt muligt, man kan have bilen. Man kan også sove i sin bil, og man kan også få varme i sin bil. Man kan også lave mad i sin bil, man kan have køletaske i sin bil og sådan noget. Og gasbrænder, kogesæt, man kan lige koge lidt varm mad og sådan noget. Det er så lidt svært at ramme rundt med det i en stor rygsæk, alle sådan nogle ting. Så, men jeg vil lige tage klokken 12, kvart i 12, nu vil jeg lige tage en pause. Så jeg kan ikke engang huske, hvad den her video skulle handle om. Så det kan jeg ikke engang huske, hvad jeg skulle kalde den video her, det finder I ud af.